Ja, ja. Hold da kæft. Hold da kæft. Wow. Fuck. Viking op i vej. Har du det på film? Ja, bum. Det har jeg sgu aldrig prøvet før, det der. Det er også 220, ikke? Og så ved man, hvorfor de sætter grænser. Ja. Hold da kæft, det gav et godt ryg. Det gjorde faktisk, det gav godt ryg i pinden. Det går man spændt fast. Han skal også den Var det spændt fast? højderådet, det virker ikke mere. Det er det mest behagelige sted, hvis man ikke må have tid. Sjov farvesøg her. Ja, det er faktisk ret spektakulært. Vi skal lige hjælpe med at få hjulet ud, når vi er ved trukket op. Ja, selvfølgelig. Det er bare, at vi lige hjælper med at føre det frem. Det er bare, at vi låser op foran det. Kan du så noget til kig? Jeg kan ikke se andet end den, der står på banen. Det kan jeg heller ikke. Ja. Ja. Lukket låst. Ammo radio ikke lige mig højere med, det tilbage i 27. Godt. Det var i orden nu. Det gør du meget. Hold da kæft, så sker det kraftigt igen. Hvordan shit. Så havde vi ikke så travlt alligevel. Jeg ligger fyldt til mit her. Det har vi ikke fået nok af i dag. Godt med effektivt, ikke? Okay, der er faktisk rimelig hæftig modvind, kan man godt mærke. Ja, det driver faktisk på det. Du er spændt fast. Jeg er spændt fast. Jeg er i hvert fald også meget spændt. Skal vi lade den nord for, eller skal vi lade den syd for? Skal vi ikke lade den syd for den? Jo, det gør det. Du vil også dreje op en gang, når det er, vi går rundt omkring. Det er måske ikke en lille anden grund efter på det her. Det er en fremragende anden runde. Der var bare en tur.
Jamen for sådan.